i den her kursusgang, så kommer det til at handle om nondeterministiske endelige automater. Og hvad enden tro, så vil jeg først forklare noget om læringsmålene, og derefter så vil jeg give en motivation på emnet. Læringsmålene med den her kursusgang, det er, dem er der tre. Det er, at I skal lære at få kendskab til nondeterministiske endelige automater. Meget ofte vil jeg bare kalde dem NFA'er. Og her specielt definitionen af den. Og sådan noget som accept. Jeg vil sige, at en NFA accepterer en streng. Så skal jeg også lære at forstå, at NFA'er og DFA'er faktisk er ekvivalente. Men ikke bare, at de er ekvivalente. Faktisk skal I vide, og det er meget, meget vigtigt, at I skal forstå, hvordan man kan konvertere. En NFA til en DFA. Det her er et rigtig, rigtig vigtigt læringsmål. Og det tredje læringsmål, der sørger mig også er vigtigt, det er, at I skal forstå, hvordan vi ved hjælp af NFA'er kan vise, at det regulære sprog er lukket under foreningsmængde, konkatenation og kleene i stjerne. Så det er læringsmålene. Allerførst, i det her afsnit, så vil jeg tage fat på at motivere, hvorfor NFA'er er vigtige. Og her vil jeg tage fat på aflukningsegenskaberne som et godt eksempel. Lad os sige, at vi har sproget lidt. Det er det her sprog. Det er alle de strenge over alfabetet 0 og 1. For om det gælder, at W indeholder et lige antal nuller, og vi husker, at 0 er også et lige tal, eller har præcis to forekomster af 1. Det her sprog, det kunne vi jo prøve at kigge på, hvad for nogle strenge er der mod det. Sådan en streng som 0011, ja, den indeholder et lige antal nuller. Og den er faktisk også præcis to forekomster af 1. Den findes i L1. Sådan en streng som 0001. Den ligger ikke i L1, fordi der er ikke et lige antal nuller, og der er heller ikke præcis to forekomster af 1. Og sådan en streng som 000111. Den ligger desværre heller ikke i L1, fordi der er heller ikke lige antal nuller, og der er heller ikke to forekomster i et. Men L1 kunne vi jo skrive på en anden måde. L1 kunne vi skrive som en foreningsmængde, fordi den betingelse, som er for medlemskab i L1, det er jo en eller. Så kunne vi skrive som L1-mærke, forenet med L1-dobbeltmærke, det er L1. Hvor så L1-mærke? Hvor L1-mærke? Jamen, det er alle de strenge over 0,1 stjerne, hvorom det gælder, at W indeholder et lige antal nuller. Og L1 dobbeltmærke, det var alle de strenge over alfabetet 0,1, hvorom det gælder, at W har præcis to forekomster af 1. Og det gør det nok lidt nemmere, hvis vi skal lave en automat for L1, fordi nu kan vi jo bare lave en automat for L1-mærke, og så kan vi lave en automat for L1-dobbeltmærke, og så kan vi sætte dem sammen. Så en automat,
genkender. L1, den kan vi lave ved hjælp af automater for L1 mærke og for L1 dobbeltmærke. Så det er jo en dejlig ting. Men det ved vi jo godt, hvordan man gør. Det så vi sidste gang, da vi brugte op konstruktionen. Den er bare lidt bøvlet. Jeg tænkte på en nemmere måde. Lad os lige prøve at lave en automat for L1 mærke. Sproget af alle de strenge, som har et lige antal nuller. Den kommer den. Det er sådan en lille automat med to tilstande. Den ser sådan her ud. Så længe jeg ser etter, så er det lige meget, men når jeg ser et 0, så bliver jeg lidt glad. Når jeg så herefter ser etter, så gør det ingen forskel. Men når jeg så ser et 0 mere, så bliver jeg endnu mere glad, for nu har jeg set lige antal nuller. Det her, det er acceptelstanden. Så det her, det kunne vi kalde M1-mærke, den her automat her. Nu vil jeg lave en automat for L1-dobbeltmærke, den kommer her. Den har 4 tilstande, den er lidt større. Så der. Der skal jeg sikre, at der er præcis 2 etter. Så længe jeg ser nuller, så er jeg lige glad. Nu ser jeg mit første et-tal. Jeg er på vej mod glæden. Her ser jeg et tal mere. Så bliver jeg endnu gladere. Hvis jeg har set nogle nuller undervejs, så gjorde det ikke noget. Her, hvis jeg har set nogle nuller her, jamen det gør ikke noget, hvis jeg så ser et tal. Så er det nede i kuldkælderen. Det er ikke godt. Uanset hvad jeg ser, når jeg er hernede i den tilstand, så kan jeg ikke blive glad. Det her er den tilstand, hvor jeg er glad. Den her skal være acceptstand. Nu har jeg lavet en M1 mærke, og en M1 dobbeltmærke. Så vil jeg gerne prøve at lave en M1. Ja, yeah. Der kunne jeg lave produktkonstruktion. Jeg har en nemmere måde. Det jeg tænker på, det er, strenge, som bliver accepteret af M1, det skal være nogen, som bliver accepteret enten af M1-mærke eller M2-mærke. Så det, jeg gør, det er da bare at sige, jeg laver da bare en ny starttilstand. Og vup, den skal have en transition herop til. Og så skal der vup, være en transition herop til. Og det første, jeg gør, når jeg kører M1, det er, at jeg vælger, skal jeg gå den ene vej, eller skal jeg gå den anden vej. Så skal man spørge, hvad skal der stå på den her? Jamen, det vil sige, jeg læser ingenting. Der skal bare stå den tomme streng. Og det, jeg har her, det er en vældig god automat. Det er bare ikke en endelig automat, som vi kender den, fordi der er det jo sådan, at på enhver transition, så skal jeg læse tegn, og der må være, fra enhver tilstand, må der være præcis en, der skal være præcis en tilstand, jeg kan nå hen til med et givet tegn. Så det her, det er ikke en DFA, som vi så den for sidst. Men det, jeg har her, det er faktisk et eksempel på et, det vi kalder for en non-deterministisk endelig automat. Og lige om lidt, så vil jeg prøve at definere, hvad en non-deterministisk automat er. Det gør vi i næste afsnit.